Metals, og nu arbejder vi sammen med igen at lave transport og strøm. Det arbejder vi sammen med hele tiden. Så vi arbejder hele tiden sammen med de her hold, vi er i. Så det er også en masse samarbejde. Når man sidder over for hinanden ved skærmene, så kan man også se hinanden på skærmen og inde i Build the World. At de sidder i grupper, snakker sammen, diskuterer, uddelegerer, nogen tager nogle områder og sådan noget, så man har virkelig mange af de forskellige niveauer i kollaboration. Så man kan på den måde, trække på hinandens kompetencer, som man nu har aftalt, at man skal bidrage med noget forskelligt. Og så synes jeg også bare, at det samtidig skaber det der med, at man er i en fælles platform. Skaber et eller andet fællesskab og en eller anden kommunikation imellem eleverne, som det nogle gange kan være svært for lærere at etablere på andre måder eller med andre projekter. Så der synes jeg, at Build the World har en fordel frem for mange andre digitale læremidler. Når man sidder over for hinanden ved skærmene, så kan man også se hinanden på skærmen og inde i Build the World. At de sidder i grupper, snakker sammen, diskuterer, uddelegerer, nogen tager nogle områder og sådan noget, så man har virkelig mange af de forskellige niveauer i kollaboration. Så man kan på den måde, trække på hinandens kompetencer, som man nu har aftalt, at man skal bidrage med noget forskelligt. Og så synes jeg også bare, at det samtidig skaber det der med, at man er i en fælles platform. Skaber et eller andet fællesskab og en eller anden kommunikation imellem eleverne, som det nogle gange kan være svært for lærere at etablere på andre måder eller med andre projekter. Så der synes jeg, at Build the World har en fordel frem for mange andre digitale læremidler.
Som lærerstuderende, så kan jeg se et rimelig stort potentiale i Build a World til undervisningen. Når nu vi for eksempel i fysiklokalet skal bygge en generator, så har vi den jo som en model opstillet meget simpelt med noget udstyr, men hvordan den egentlig skal bruges, eller hvordan den virker ude i en by, det er jo noget andet. Vi kan selvfølgelig godt gå ud og kigge på en transformerstation, eller overveje at finde en generator. Men vi har naturkræfterne og naturen. Vi har det matematiske i forhold til konstruktioner, vi har designet. Hvor man har hele verden med, og så synes jeg også bare, at det samme så skaber det der med, at man er i en fælles platform. Når vi skaber et eller andet fælles, skaber et eller andet kommunikation imellem eleverne, som det nogle gange kan være svært for lærere at etablere på andre måder eller med andre projekter. Så der synes jeg, at Build a World har en fordel frem for mange andre digitale lærere med. I nogle enkelte dele. Det gør, man skal bygge dele af et fælles bygningsværk, kan man sige. Og det vil sige, at når man så kan orientere sig om, hvor resten af holdet er, så er man hele tiden, selvom man sidder over for hinanden ved skærmene, så kan man også se hinanden på skærmen og inde i Build a World. Så man kan på den måde, trække på hinandens kompetencer, som man nu har aftalt, at man skal bidrage med noget forskelligt.